I dag skal vi lære at lave kød mørt på den kinesiske måde. Altså det, man på engelsk kalder velveting, som betyder noget lignende fløjlsagtigt fløjlsblød på dansk. Så vi starter med at skære kødet fint ud. Og så skal man bruge noget, der er alkalisk. Traditionelt set har man brugt æggehvider på kinesisk. Men i dag er der mange, der bare bruger natron. Natron skal dog vaskes ud, inden vi går videre til det næste skridt. Efter det skal det faktisk det går ud på at gøre kødet mørt ved det her alkaliske. Derefter skal vi give kødet et beskyttende lag, så det kan klare den høje varme, når man putter det på en wok. Jamen lad os starte med natron. Tager lidt natron her, og så lægger vi det simpelthen i vand, og så lader vi det ligge cirka en halv time. Så er kødet simpelthen vasket, og vi skal til at lave vores belægning, eller hvad man kan sige. Så her har vi simpelthen brugt 2 teskefulde majsstivelse. Her har jeg brugt noget østers sovs til at give noget smag. Her kan man også bare bruge noget sojasauce, det kan man selvfølgelig ret, man vil lave. Og så har jeg også brugt 2 teskefulde med olie. Og så kan man også putte lidt mirin i, eller lignende. Det findes også noget kinesisk noget. Det her plejer jeg bare at bruge, det er let at få fat i. Så blander vi bare simpelthen det rigtig godt sammen og lader det stå og marinere i cirka en halv time. Ja, mens vi venter på kødet, så går vi i gang med at lave noget ris. Jeg har taget 2 af dem her med ris, så der skal 3 af dem her med vand i. Og så lader vi lige det koge først. I dag skal vi lave noget ris chop suey eller yakimeshi, hvor det er simpelthen noget ris, hvor man putter lidt ekstra i, noget gulerod, så nogle skinketern eller kyllingetern, eller hvad man nu ellers har lyst til. Lidt æg også, og så steger man det faktisk også på panden med lidt sojasauce. Og så kommer der grønne ærter i også. Det er super lækkert. Så her har vi simpelthen nogle af de ingredienser, vi skal have i risen. Her har jeg bare brugt noget kyllingetern, grønne ærter, lidt æg, og så har jeg lige hakket og lavet nogle fine tern her. Så skal vi i gang med at lave vores kød. Det, der er meget vigtigt, det er, at vi varmer den her wok rigtig godt op til at starte med. Man kan faktisk godt frityrestege dem, så det gør mange kinesiske restauranter. De har simpelthen bare en masse olie, det har man normalt ikke derhjemme. Så vi switcher dem bare i cirka 30 sekunder. Vi tager kun det mængde på af kød, som der kan være lige på panden, så man skal gøre det flere omgange. Så kan vi simpelthen tage kødet af bagefter og lægge det herover, og sådan gør vi. Nu varmer vi lige den her pande rigtig godt op, inden vi putter olie på, og så går vi simpelthen i gang. Som I kan se, så er vi simpelthen i gang med at stege det her, og vi har allerede taget det første af. Så er vores fine kød simpelthen færdig, og vi kan gå i gang med at lave risen. Jamen, så kan vi gå i gang, og jeg har simpelthen hældt noget af genbrug med noget olie, jeg brugte sidst, så det kan vi bare starte med. Så tager vi simpelthen vores grøntsager og det. Så her er jeg simpelthen startet med vores gulerødder og ærter. Så lige om lidt putter vi skinken eller kyllingeternerne i, og så tager jeg til sidst risene sammen med lidt sojasauce. Sidst så putter vi lidt æg i, som vi så også bare skal have rørt godt ud i det. Så er vores ris chop suey eller yakimeshi færdig, og så kan vi se, så er panden faktisk helt ren, så den kan vi bare fortsætte med at bruge. Til vores ret i dag har jeg valgt at bruge lidt boktøj, som jeg fandt i butikken, og lidt forårsløg. Så lad os stege det. I sovsen bruger jeg sådan lidt det samme, som jeg brugte til marinaden, altså lidt majsstivelse. Jeg kan bruge noget sukker, lidt mirin, det gør lidt sød i det. Så tager jeg simpelthen noget sesamolie, det smager rigtig godt. Lidt østersovs, og her blander jeg så lidt, jeg har lidt tynd sojasauce og normal sojasauce, jeg blander sammen. Og det skal så over til aller sidst, meget kort tid. Så nu er vores grøntsager færdige, så tager vi simpelthen bare og tilføjer kødet. Så blander vi det godt sammen, og derefter hælder vi sovsen over. Så er det simpelthen færdigt, og vi kan begynde at servere. Så er det simpelthen serveret. God appetit til mig.